I sommeren 2013 sendte vores organisation Football for a New Tomorrow 8 danske fodboldtrænere og ledere til Sierra Leone. De skulle hjælpe vores ansatte i vores nyopstartede idrætsforeninger. Jamen, vi har valgt at gå med i det, fordi vi synes, at det er et rigtig, rigtig spændende projekt, som Fandt og DGI og Hummel har lavet sammen her. Vi prøver så vidt muligt jo at vise at være meget socialt bevidst omkring vores rolle i vores lille by. Jo. Og da muligheden kom for, at man kunne bringe det videre til Sierra Leone, så synes vi, det kunne være rigtig interessant at se, om det var noget, som vi på sigt kunne få glæde af og forhåbentlig lære en masse af den her nye kultur, vi oplever her. Jeg forventer da først og fremmest, at jeg får en kæmpe stor personlig oplevelse ud af det her. Det har jeg glædet mig meget til. Så forventer jeg, at jeg kommer ned og oplever en masse glæde og entusiasme omkring, at vi kommer 8 europæere, der vil gøre en indsats for at forbedre nogle vilkår hernede. Og den glæde og entusiasme, den håber jeg, at man kan tage med hjem og bruge som øget motivation jo til sit daglige virke i klubben. Noget af det første, trænerne skulle opleve, var møde med vores Sierra Leoneske ansatte, som de danske trænere skulle arbejde sammen med ude i klubberne under deres 14-dages ophold i landet. Er der noget, der ryster mennesker bedre sammen end en lille rask fodboldturnering? Det var med det samme tydeligt, at Thomas og de øvrige danske trænere havde taget både entusiasme og kompetencer med sig fra Danmark. Der blev arbejdet hårdt og engageret ude på træningsbanen. Samtidig var det også tydeligt, at træningsforudsætningerne var noget andet i Sierra Leone, end de var vant til i Hjallerup og i de andre danske klubber. Thomas Borup og Hjallerup IF's venskabsklub hedder Masanga og ligger lidt over 200 km væk fra hovedstaden Freetown. Man forlader Freetowns kaos, og på trods af at fattigdommen er den samme, og måske endnu mere udtalt herude i provinsen, begynder roen og idyllen at sænke sig over os. Det var nogle store og spændende oplevelser, der ventede Thomas og de øvrige trænere ude i provinsen. Thomas fortæller her lidt om indtrykkene fra Masanga. Uundgåeligt vil det næsten det største indtryk være børnene. Altså, og den kontakt, man har for dem, den har været aller tydeligst, efter vi kom ud til Masanga, hvor det så også er min venskabsklub, hvor jeg har trænet 4 hold nu, ikke? Og nu her i formiddag, man går en tur ned igennem byen, ikke? Altså, der er små børn hele tiden, der kommer og kalder på en, og kalder på ens navn, og har lyst til at gå med en i hånden, ikke? Og vil gerne fotografere sammen med en, og der skal måske være en hård negl for ikke at blive en lille smule påvirket af det, så der har man lyst til at putte nogle af dem i rygsæk og tage dem med hjem. Men, så det er jo en super, super fed fornemmelse, ikke? Og store smil og glæde, hvor man nu kommer, så det er rigtig flot. Jeg havde den store fornøjelse af at træne et helt hold piger der i nederdelen. For først så kom de næsten en time for sent senere end det, vi havde aftalt, og så stod de alle sammen i nederdelen næsten. Nederdelen bare tager måske en let lille gummisko til at tage det værste tryk. Og en løshængende trøje, kan man sige, og BH'en den er ikke opfundet hernede heller, jo, så der var ikke så meget blufærdighed sådan et sted her, så det var anderledes, og det var sjovt, men de var ved Gud heller ikke særlig skrabse på fodbold, men de synes det var sjovt, og de gav den fuld gas, så det var stadigvæk en super fed og meget, meget anderledes oplevelse. Da et udvalgt hold fra provinsen skulle ind til Freetown og deltage i Fans store finalestævne, fulgte Thomas holdene som aktiv træner. Og det var tydeligt, at Thomas han havde knyttet sig til spillerne fra provinsen, både som træner og som menneske. Men det var trods alt en stor opgave at snakke taktik med dem, inden det gik løs. Især fordi han skulle efterfølge deres normale træner Abdul, der virkelig havde gjort sig umage. Se lige her, hvor engageret Thomas er under finalestævnet, hvor hans hold fra provinsen lige har scoret det eneste mål, det rent faktisk lykkedes for provinsholdene at score i deres 6 kampe. På hjemrejsdagen reflekterer Thomas lidt over de mange stærke indtryk, han havde fået i Sierra Leone. Jeg sidder med en god fornemmelse. Altså, det har været enormt lærerigt. En spændende rejse egentlig, både sådan projektmæssigt, men også sådan personligt for at opleve alle de her ekstremer i alle mulige retninger hernede. En rigtig, rigtig stor forskel, ikke? Altså, den glæde, man oplever, hvis man giver folk en t-shirt, altså, det er jo helt utroligt. Altså, der har været mange sjove oplevelser, både at være med i gruppen og opleve alle de her ting hernede, men jeg tror sådan i situationen var det ikke særlig sjovt, så blev jeg faktisk rimelig rasende, men efterfølgende
Jamen, så er det jo relativt morsomt, at jeg bliver flækket midtvejs over af en halv dværg næsten på, i vores fodboldkamp mod de handicappede. Men det viser bare jo, at uanset om man er handicappet eller ej, så er man vinde. Og da jeg var forbi ham, så var det uheldigt, at det lå til hans langben af de to ben, han nu havde. Så da han klædede mig i røg grus, så synes jeg ikke, det var særlig sjovt. Men efterfølgende, så måtte det være hyldemorsomt, at sådan en lille mand han får klippet sådan en stor voksen fyr som mig.